Værsgo. Jeg var engang et rumvæsen, eller en rummandsen, der ikke rigtig gerne ville ud og flyve og opdage et rumvæsen, og det fik han lov til for tiden. Så fløj han op i rummet og fløj forbi alle mulige ting. Så fløj forbi stjerner, satellit, og han kunne næsten ikke se planeten jorden mere, når han fandt ud af, at solen var hård, og månen og Mars kunne rent faktisk være på. Og han kom til at flyve forbi et solsystem, og så fløj han tilbage til Mars. Og så gemte han sig, mens der kom et rumvæsen og tog hans rumvæsen. Hvad var det? Hvor er mit rumskib? Jeg skal tilbage til jorden. Og så kom rumvæsen tilbage. Jeg hedder rumvæsen Krølle, og jeg hedder Mads. Er du et ægte rumvæsen? Ja. Okay, jeg har fuldført min mission. Men hey, hvor er egentlig mit rumskib? Jeg elsker at bygge ting. Jeg henter den. Og så fløj han hjem. Jeg er fuldført min mission. Okay, så jeg skal tilbage. Der er en rummand med hjem. Rummand, vil du gerne med hjem til vores planet Jorden? Og du kan godt bygge der. Juhu! Og de blev rigtig rige. Og de fandt sig med guld på planeterne, og de har tilbage til Mars. Og det er det. Så prøv at finde af sig den første.